RawFit er CrossFit-inspireret træning, hvor vi arbejder med funktionelle øvelser og konstant varierende øvelser. Funktionaliteten betyder, at vi arbejder over flere muskelled. Det kunne være f.eks. et skulderled og et albueled, og ikke bare står og laver en enledsbevægelse. Samtidig er RawFit meget skalerbart, det vil sige, at vi kan skalere ned til alle niveauer, både elite og nybegynder, så alle kan være med. Skalerbarheden gør også, at vi har meget, meget lav skadesrisiko, og i de seneste år, hvor vi har kørt RawFit, har vi ikke haft nogen øvelsesmæssige skader.